Salam alaikum, hej og velkommen. Vi læser videre i Alliancens kapitel, vers 38. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, i Allah den nådiges og barmhjertiges navn. Wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi, amsik alayka zawjaka, wa taqillaha, wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, wa takhsha an-nasa wa Allahu ahqqa, أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهم وَطْرًا وَكَانَ أَمْرًا أَمْرُ اللَّهِ مَفْعُولًا. Og husk, da du, O Muhammad, sagde til ham, nemlig Zaid, som Allah havde vist noget, og som du havde vist noget, behold din hustru hos dig, og frygt Allah, og du skjulte i din sjæl, hvad Allah ville bringe for dagen, og du frygtede mennesker, og Allah havde større krav på, at du frygtede ham. Men da Zaid opnåede, hvad han ønskede af hende, og lod sig skille, lod vi dig gifte dig med hende, så der ikke skulle være nogen vanskelighed for de troende, hvad angår deres adoptivsønners hustruer, når de har opnået af dem, hvad de ønsker, og har fået skilsmisse, og Allahs bud må udføres. Ma kana ala nabi min harajin fima farad Allahu له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. Der skal ikke være nogen vanskelighed for profeten i de ting, som Allah har gjort bindende for ham. Dette er Allahs sædvane over for dem, som er gået bort før ham. Og Allahs befaling er et dekret, der skal bringes til udførelse. Tak for nu, på gensyn.